Vi er samlet her i dag for at tage afsked med en ung mand, som havde livet foran sig. Men han måtte for fanden lære at komme over det. Det skal vi alle sammen leve med for helvede. Hvad fanden er det for en gang bøssemusik? Jeg håber, at I vil huske ham for sit mod. Vi skal bare den flaske. Jeg synes faktisk, det er sådan lidt romantisk, det der med sådan noget frieri. Med tiden vil vi huske de gode minder. Jammer, altid jammer. For vor Herre er intet meningsløst. Jeg kan give jer 2 måneder. Jeg gider ikke se på dig, jeg gider ikke lugte til dig i nat. Og han vil tænde et lys i mørket. Lad os nu få noget at drikke. Det er det, du trænger til. Lad os nu komme hjem. Altså, det skal være hav i morgen.